Andrew, værsgo. Kom op, min ven. Kom op. Hold da op, bliver du helt okay? skidt? Nej, jeg er ikke okay. Nå. Ved du hvad, vi lader dig sidde her, Andrew? Nej, jeg er fint. Er du okay? Ej, hvor... Det kræver virkelig noget luft. Det er da ikke det Og give den så meget gas, må vi sige. Er du okay? Ja, jeg er fint. Nu skal du høre. Da op. Jeg er ikke fint. Du kommer op på 105,1. Det har jeg ikke prøvet før. Hvad kom jeg op på? Du kommer op på 105,1. Okay? Andrew, er du okay? Ja, jeg er okay. Ja. Vi får lige fat i noget vand, når du har Det var her. lidt mærkeligt. Ja. Tusind tak, fordi Det du siger- vil være med. Ja. Det siger i hvert fald også noget om, hvor meget det faktisk kræver at gøre det, vi gør. Tak for Han ser ud som indsatsen, han er okay. Andrew. Tak for jer. Ej.